Undskyld, Torgild. Jeg hedder Persille, og jeg har lavet en køkkenhave i mit køkken. Havearbejde er ikke kun frisk luft og jorden og neglene. Mød en kvinde, der behandlede sin stress og depression med en minihave hjemme i køkkenet. Op med benene! For et par måneder siden havde vi besøg af Helle. Dengang havde hun aldrig løbet mere end et par hundrede meter, men i lørdags nåede hun sit store mål. Blomster. Nu lader vi havearbejdet ligge for en stund og byder velkommen tilbage til dig, kan man sige, Helle Fabian Olsen. Tak skal du have. I februar der var du med her i God Aften Danmark, fordi du vi havde et tema om at komme i gang med at løbe. Skal vi prøve at se det? Helle Olsen havde aldrig tidligere haft motivation til at løbe, da hun var i God Aften Danmark den 24. februar. Jamen det er det der med, jeg tror måske, jeg lægger for hårdt ud, og så når jeg så kommer ud, så synes jeg, så får jeg ondt i benene, så er det lidt for koldt. Løbeekspert Lasse Lyne lavede et program til Helle, så hun kunne komme godt i gang med at gøre løb til en naturlig del af sin hverdag. Det er jo ikke så længe siden, at du stod her i en lidt mørk og mere mørkhåret udgave. Ja. men du havde ikke løbet før, så fulgte et løbeprogram. Ja. Og hvordan er det gået? Jamen det er jo gået på den måde, at i lørdags der løb jeg 5 kilometer. Uden at holde en pause. Og det har du aldrig nogensinde prøvet? Nej, og det troede jeg aldrig, jeg skulle komme til. Ja, fordi hvordan har hele den her proces været, kan man sige, fra du begyndte med det her løbeprogram? Jamen altså, det har jo været lige fra 0 og så op til 5 kilometer. Hvad har det betydet for dig? Jamen, jeg synes, jeg er blevet en mere glad person. Jeg har fået sådan lidt mere velvære, og jeg har tabt mig 12 kilo. Jeg har så også lagt kosten om, men altså bare det, man har tabt sig. Ved det ikke? Jeg løber 3 gange om ugen. Så det er altså også meget godt gået at tabe sig 12 kilo på så kort tid. Ja. Vi var jo med dig her i lørdags, og jeg synes lige, vi skal prøve at se, hvordan det gik, da du for første gang prøvede kræfter med 5 kilometer. Ja. Jamen, nu er der jo kun lige et par minutter, til vi starter, og jeg er sådan lidt spændt, men jeg glæder mig rigtig meget. Nu har jeg jo gået 2 måneder og ventet på, at jeg skulle kunne løbe 5 kilometer, forhåbentlig uden nogen pauser. Så det får jeg jo se, om jeg kan i dag. Er det hårdt? Nej, det synes jeg faktisk ikke. Jeg synes, det er gået godt. Der har lige været en bak, men jeg klarede den. Klart, Søsson! Jamen, det var rigtig godt. Det var det. Jeg gennemførte uden pause. Så det var fedt. Så nu må vi se, hvad det næste bliver. Og det må da også lægge et vis pres på en, når man stiller op med løbe nummer 1 ja. På maven. Ja. det ligger et vis forventningspres, men det var super godt gået, Helle. Og velkommen til dig, Lasse Lyne, som er løbeekspert for aktiv fritid, og det var aktiv træning, undskyld. Og det var dig, der hjalp Helle i gang med at løbe. Ja. Nu har Helle jo ligesom nået det her mål. Hvad skal hun nu gøre for at kunne bevare motivationen og blive ved med at udfordre sig selv? Altså, det lader ikke til, at Helle mangler motivation, vil jeg sige. Jeg virker meget glad for det, hun har opnået. Det kan jeg også godt forstå. Det er rigtig flot. Hun skal jo følge det gode program, hun har gjort, og den gode plan, hun har haft. Gradvist øge mængden, altså længden på sine løbeture. Og så måske begynde at lege med lidt tempo, sådan at hun under løbeturen løber lidt stærkere, og prøver at mærke, hvordan det føles i kroppen. Hvad er næste mål? Nu har du knækket 5'eren. Hvad er næste mål så, Helle? Jamen, mit mål det er jo 10 kilometer. Men jeg kunne godt tænke mig at vide, nu har jeg været 10 uger om at løbe 5. Mm. Eller komme til at løbe 5. Og hvor lang tid tror du, der går, inden jeg vil kunne løbe 10, hvis jeg ligesom fortsætter med 3 gange om ugen? Jeg tror ikke, der vil gå specielt lang tid. Du er i et sted nu, hvor du kan løbe relativt meget, så 6-8 uger eller sådan noget, jeg tror, så vil du nok kunne ramme de 10. Okay. Så 6-8 uger, så er vi fremme i sådan noget slutning af maj, starten af juni eller sådan noget? Så er det bare med at tjekke løbekalenderen og se, om der er 10 km. Ja. Skal du prøve det med et løb? For nu har du jo succes med at stille op i sådan et rigtig organiseret løb med 5 km. Ja. Altså, det ved jeg ikke rigtigt nu. Altså, umiddelbart, så tror jeg faktisk, det bliver lidt på egen hånd. Okay. Og så er der altid nogen, man kan løbe sammen med. Ja. Men altså, jeg vil stadigvæk komme i løbeklubben. Helt sikkert. Hvad vil udfordringen være for Helle nu? Nu kommer hun ligesom ind i en helt ny fase, efter at have klaret den her 5 km og skal videre. Hvad er det så, Helle, hun skal passe på?
Jamen, hun skal nok passe på ikke at sådan lade sig beruse for meget af sin egen succes. Altså, følge den her plan, som der er lagt for hende, og blive ved med at lytte til kroppen og så videre, og mærke efter, om, hvordan den har det. Fordi risikoen er nu, at nu er hun kommet i relativt god form, så nu kan hun presse sig selv ret meget, så stiger risikoen for skader også. Ja, og med vægttabet, så flyver du nærmest op ad bakkerne, ja. Kunne jeg forestille. Knap og nap. Lige knap. Ja. Du skal i hvert fald rigtig meget held og lykke i forhold til, ja, når du med det næste mål her, og tak se, om vi kan knække en 10 km omkring 1. juni. Ja, plus og ses. Ja, det er godt. Det er altid vildt imponerende at sætte sig sådan et mål, ja, og så prøve at nå det. Jeg vil sige tak til begge to, fordi I kom. Og skal lige høre, nu er det påske lige om lidt. Skal I i haven i påsken? Slipper nok ikke, jeg er bange for. Hvad er projektet, Lasse? Den skal først og fremmest tæmmes, vil jeg sige. Den er vokset så meget vildt, og så har jeg også en terrasse, jeg havde planer om, jeg skulle ligge. Men nu må vi se, hvor langt jeg når. Skal du i haven, eller har du tid mellem løbeturene? Uha, jeg tror det ikke. Altså, jeg har ikke de der grønne fingre, så det lærer min mand om. Jamen, det er jo også fantastisk. Ja. Du tager en løbetur, og så ordner han, så slår han sådan er det. Tak fordi I kom begge to. Nu skal vi